Her bor Baba. Det er Baba. Ja, det er Baba. Jeg har været her i 7 år, og inden da der var jeg på voksendøgn i 8 år. Nej, du vil slet ikke op, kan jeg mærke. Ja, det er sjovt. Det kan du også selv med fødderne. Det, der er så dejligt ved at kunne være tilsluttet huset, det er, at man er en del af børnenes hverdag. Jeg oplever, hvad de glæder sig over. Jeg kan se, hvad de har lyst til at lære og deltage i. Og så kan jeg være den del, som hjælper børnene med. Og for det lærer de ellers har svært ved at lære. Jamen, jeg synes jo, det er berigende at gå på arbejde hver dag. Jeg synes, vi har nogle fantastisk dejlige unge herude, som på hver deres unikke måde tager imod en. Altså, de har jo vidt forskellige handicap. Nogle har en diagnose, og nogle har ikke. Og det jeg synes, der er det vigtigste, vi gør herude, det er, at børnene de bliver set, de bliver hørt, og de bliver forstået ud fra den enkelte, de er, og hvad det er for nogle behov, de har. Og hvor skal den hånd hen? Ja, når man skal lære at falde, lære at lande blødt på gulvet. Så derfor er det rigtig, rigtig dejligt, at jeg ikke er et andet sted hen, hvor barnet kommer hen og ikke kender mig så godt. Men vi har et meget trygt og tæt forhold til hinanden, børnene, pædagogerne og mig her i huset. Og det giver en rigtig dejlig selvfølge i det, vi gør sammen. Det gør det rigtig varmt og sjovt, når man er sammen. Som regel er der en beskrivelse med på barnet. Hvad er det for nogle observationer, man har gjort ude i dagplejen, eller hvis de kommer fra børnehaven, så har der typisk været nogen ude og lave nogle iagttagelser på dem og lave nogle observationer. Og dem tager vi selvfølgelig udgangspunkt i. Og så kigger vi jo så på, jamen, hvad er det for et barn, vi får ind i huset her? Hvad er det for nogle ressourcer, det her barn indeholder? Og hvad er det så for nogle udviklingsmæssige forstyrrelser, der hører med? Og hvad kan vi så gøre? Hvor er det, vi skal starte hen? Hvad er vigtigst? Vi kigger rigtig meget på, hvad er det egentlig, der motiverer det her barn. Fordi hvis vi kan finde noget, der ligesom motiverer barnet, jamen så blomstrer de. Og så det der med, at man skal træne, og man skal lave nogle af de der lidt trælse ting, det bliver pludselig sjovt. Det der med at lege det kedelige ind, det plejer at være en succes. Du bliver filmstjerne. Ja, du gør så. Ja, du bliver filmstjerne. Men der, hvor jeg sådan virkelig føler, at det er, når jeg har børnene ind til massage. Og jeg kan mærke, at her er der bare noget, der giver noget. Der er noget spil i deres øjne, der er noget... Jamen, det er bare en oplevelse af, at her på det her område, der rammer jeg virkelig rigtigt. Så bliver jeg sådan helt høj. Skal du sidde godt? Kan I lukke? Vil du gøre det? Super. Ja, vi har jo børn, som starter delvis, når de er meget unge, så er det rigtig dejligt, at man kan være tidligt på banen, inden kroppen har vandt sig til, at den immobilitet, som måske er følge af et handicap, har ødelagt så meget. Kom i gang. Kan du se det? Jeg behandler barnet i en enkelt situation. Vi er sammen 1 til 1, og så arbejder vi med noget, som så kan flyttes over i dagligdagen, når jeg snakker med pædagogen om det, hvordan det kan integreres i barnets dagligdag. Så kan jeg også se, hvordan barnet bruger de her færdigheder, som vi har arbejdet sammen med, og vi har udviklet. Første gang man kommer ind i huset herude, så kan man jo godt tænke, det ser godt nok voldsomt ud. Her er simpelthen kørestol over det hele, der er gangvogn over det hele, og her passer mit barn bare ikke ind. Men det der med, at man skal give det en chance, ikke? Og komme ind og opleve, hvad er det for et sted, hvad er det for nogle børn, der er her, hvad er det for nogle handicap, de har, og hvad kan det være, de er her, og hvad kan mit barn egentlig få ud af at være herude? Og ikke lade sig skræmme af alt det, der er udenom. Men give sig selv lov til at få tiden og roen til lige at komme ind og mærke efter. Fordi det er faktisk et rigtig dejligt sted at være herude.